varm velkomst til Jonas. Hej, jeg hedder Jonas. Dette er ikke min rigtige stemme. Sådan plejede jeg at introducere mig selv, da jeg var barn. Men hvorfor var det så vigtigt for mig at udtrykke denne kedelige, syntetiske og livsløse talesyntese af min rigtige stemme? Jeg har tænkt meget over det, og jeg har fundet ud af, at der var 3 væsentlige faktorer i, at jeg ikke ville kalde talesyntesen min rigtige stemme. Det er hverken fordi talesyntesen var kedelig, syntetisk eller livsløs. De 3 faktorer var generthed, noget min talemaskine udtalte ord på, jeg ville sige så meget, men var bundet til hastigheden med at kunne taste. Jeg var genert, og ved at sige, at talesyntesen ikke var min stemme, kunne jeg lægge årsagen til, at jeg ikke snakkede over på, at det ikke var min stemme, der kom ud, når jeg ville sige noget. Jeg bruger også håndalfabetet, men det er jo heller ikke min egen stemme. I folkeskolen og gymnasiet fokuserede jeg ikke på at lære mine venner håndalfabetet, så al kommunikation foregik over en talemaskine. Det gjorde, at jeg skulle sidde ned inde i en skærm, hvis jeg ville tale med dem. Det forstærkede min generthed, i det jeg ikke kunne se folk ind i øjnene for at have en samtale. Det er ikke nogen hemmelighed, at talesynteser udtaler nogle bestemte ord helt vildt mærkeligt, og hvis det var min rigtige stemme, der udtalte det, betød det, at jeg ikke kunne bruge en del fremmedord. Til mine mundtlige eksamener blev jeg nødt til at vise sanser og lære min skærm, for at få dem til at læse, hvad det jeg ville sige. Med håndalfabetet er det kun, hvis tolken ikke forstår ordene til at udtale bliver forkert. Det er også svært at deltage i en samtale, når jeg bruger talemaskine, fordi jeg ikke kan skrive hurtigt nok til at komme ind i samtalen. Jeg kan måske nå at skrive et ja eller nej, før samtalen når hen i et andet spor. Og så var det nemmere bare at lytte og ikke sige så meget. Med håndalfabetet er det tydeligere, at jeg vil sige noget. Men jeg har arbejdet meget på min generthed, og accepteret, at en af mine rigtige stemmer udtaler ord mærkeligt. Jeg har også fundet ud af, at folk gerne vil vente på, hvad jeg vil sige. Jeg har nu fundet min rigtige stemme. Det er det, jeg skriver, der er min rigtige stemme. Metoden er underordnet. Jeg synes, vi som ung generation skal bruge mindre tid på, hvordan vi fremtoner eller måden, vi udtrykker os på, og meget mere på, hvad vi siger. For det, vi siger, der er vores rigtige stemmer, og vi skal bruge vores stemmer. Tak.